komme, du skal råbe dine kodeord. Der var ikke plads, der stod der. Du skal råbe kodeord, når du kommer. Jamen det finder vi ud af, fordi ellers så tror vi, det er Michael, hver gang vi sidder her og gemmer og lorter, mand. Det var kun Michael, der blev opdaget. Nå, jeg så hører den tante der. Lille cowboy fortæller historien. Yes. Og så blev det gik på dag, tror jeg godt. Så var det ikke plads, du. Det var helt lort over. Og så det første gik over, det var meget skidt. Hvad fanden er det lort, mand? Ja, det går også til det. Det går bare sådan her. Ja, det går nok heldigvis. Michael, det jeg sagde med Disney, det var altså Jeg seriøst. tror godt, at det er en god idé der, fordi man kan lægge sådan mærke til, når du har fået lidt drik. Altså jeg tror godt, du kan klare at komme hjem på sådan en flaske gammeldags til at sige, hej Trond, jeg kommer meget til ind. Nej, det er jeg tror. Og jeg skal lige om der er ikke noget at gøre. De opdager alt. Nej, jeg har så sygt lyst. Ikke nogen om så, det er de fandme. Du har lige sagt på den der video, det er gammeldansk, han sidder og drikker, som om det er sodavand, ikke? Jo. Lille cowboy. Ved du, jeg har også sagt til ham, at Disney havde ringet, og de har set ham ind på YouTube, og de vil gerne have med en bil. Ja, færdig. Ja, godt. Hvor er det dejligt, mand. Er det overstået? Prøv at se flasken, den er næsten lige så stor som armen, mand. Bare lige ned og sidde og rette. Ja, det skal vi ikke rette. Det skal vi bare suge. Jeg ved det. Det går bare ud i